Ja, hvis vi så skulle vaske en mand, som vi også har nogle gange, så vil man vaske først lige omkring penishovedet. Træk forhuden godt tilbage. Og vaske lige så forsigtigt. Pas på, at det kan være ømt. Og så vil man kassere, efter man har kørt et strøg rundt. Når man så har gjort det, og det er vigtigt, det er uden sæbe, for det kan være rigtig følsomt. Hvis man bruger sæbe, skal man bruge rigtig meget vand til at få det af igen, sådan at der ikke sidder noget sæbe ind under huden. Når man så har vasket omkring forhuden, så tager man op fra og ned. Og man kasserer hver gang man har brugt. Op fra og ned. Kasserer igen. Så løfter man lige omkring pungen. Og får godt fat hernede omkring. Få vasket rigtig godt. Og får også vasket på testiklerne. Sådan. Og kasserer igen. Og får tørret rigtig godt. Og der, jeg trækker aldrig forhuden tilbage og tørrer der, men bare sådan dub rigtig fint. Og ikke for meget køren rundt. Og dubbet det hele tørt. Sådan. Og hvis man på sygehuset har de her, så man kalder dem for bakværk eller sådan noget, så er det vigtigt, at man altid lige putter dem 15 eller 30 sekunder i mikroen, så de er lidt lune, fordi ellers kan det være meget, meget koldt at få dem på sin nedre region. De er rigtig gode.